Så kan du se, det er paradisfuglen. Hannerne danser for, at hunnerne kan beundre deres flotte fjerdragt. Det er paradisfuglen, ikke? Nå. Hvad er det for nogen? Kan du huske, hvad det er for nogen? Det er en kejserpingvin. Hejserpingvin. Ja. Hejserpingvin. Har du set sådan en? Ja. Det var nede i vej, så kom det ned forbi mig. Ja. Det tror jeg, min mor, så kom det ned forbi os. Ja, den svømmer meget hurtigt for at fange fisk, som den lever af, men den kan ikke flyve. Nej. Det kan den altså ikke. Kan du se, der er en lille halefinde der, den prøver lige at fange den her fisk der. Ja. Det går fange den. Ja. Det der, det er en nandustrus. Den kan heller ikke flyve, men den kan løbe meget stærkt. Ja. Nandustrus. Nu skal du se, hvad var det for en? Det var en top. Hvad var det nu, det var for en? Det var en Albatros, ikke? Det er Albatros. Hvor det er derude. Det går på væggen. Det er Albatros derude i går. Ja, det er rigtigt nok. Måske kommer der en dag en flyvende. Men normalt så lever de ude ved havet. Nej. Så flyver de sådan ud over havet, ikke? Og de kan faktisk... Og så flyver de ned i vandet. Ja, så kan de lige dykke ned i vandet måske. Det er den fugl, der har de største vinger. Og den kan svæve i flere timer over havet. Nej, Har du set den oppe i luften? Nej. Hvor har du set den henne? Jeg har set den i dag. Nej, ikke i dag. Nej, det var en anden dag. Det var en anden dag. Ja. Var den oppe i luften? Hvor kan jeg se den? Der var den deroppe. Hvor kan jeg op i vandet fra? Ja. Kan du se? Når jeg er deroppe? Hvor er der en, der flyver væk? Var der en fugl, der fløj væk? For den er... Der er ikke så mange fugle. Jeg tror, de er ikke stået op endnu. De er ikke vågnet endnu. Nå. Hvad var det nu, det var for en? Det kan ikke flyve, den der. Den her, det er uglen her. Nej, den kan ikke flyve. Jo, det tror jeg godt, den kan jage om natten og flyve uden at larme. Takket være de bløde fjer, der er på kanten af dens vinger. Så hvad er det uglen, der siger så? Nej. Nej, det siger det. Hvad siger den der? Det er en påfugl. Hannerne bruger deres hale som en vifte for at tiltrække hunnerne. Ja, den er ikke så god til at flyve. Det er den ikke, nej. Men den har nogle flot, prøv at se en flot vifteformet hale, den har her. Og hvad er nu? Den der. Kan den flyve? Nej, den kan ikke flyve. Far. Nej, det er den hedder en kiwi, ikke? Ja. Den kan ikke flyve, men dens lange fjer, det ligner sådan en pels. Der ligner der ikke en pels. Så skal vi lige se, om der er nogle flere. Så er der den der huasin. Jeg er ikke så sådan der i dag. Nej, det er... Jo, så har vi vist læst bogen her. Og vi skal lige... Den der manglede vi lige. Hvad var det nu, det var for en? Vi manglede det. Kan du huske, hvad det var for en? Det var en ørn. Det var en stor ørn, som kan fange fisk og små dyr i sine skarpe kløer. Har du ikke set sådan en der? Nej. Nej, dem er der ikke, det er ikke så tit, man ser dem. Ja, nå, det var den bog, nu er den færdig. Ui, hvad var det, der var der? Hvad var det, du var fik det for?